den her episode er en lille smule anderledes end de andre. Den er sådan lidt mere chill, fordi vi sidder op klokken 4 om natten, og vi er pisse trætte, men vi er så dedikeret efter at finde en rebreather, så episoden den bliver en lille smule mere afslappet. Så jeg håber, I kan lide det alligevel. Nu skal vi lige huske på, at der ikke er nogen cheat på mere, jo. Nå, så nu kan vi ikke bare bygge, hvad vi vil. Nej, selvfølgelig. Det er også selvfølgelig. Skal vi tilbage til basen, og så flyve hen til en cave? Ja. Og der er lige masser af kufferter her, dem skal jeg lige åbne. Found new clothing outfit. Oh, ja, I'm gonna put that on. Klart. Ja, nu popper der fandme mange frem. Øj, det begynder at lagge sådan stille og roligt sådan. Ja, det giver meget god mening, at det begynder at lagge, kan jeg se. Jeg kan bare se min kæmpe sky tower. Det er stort, mand. Ja, det trækker hårdt på FPS'eren. Nå, det var faktisk... Ja, okay, det var dit tower, jeg kunne se før. Ja, her er mit. Der er også lige en ny kuffer, der blev stået. Ush, den kan ikke engang load helt op i toppen. Fuck, det lagger nogle gange. Det er fordi, jeg stadig har loadet. Jeg render alt vildt lige nu. Ja. Det er helt vildt. Jeg glemte, hvor højt det var. Skal vi hoppe op fra mit af, eller fra dit? Nå, det var egentlig meget bare, så længe vi er enige om, hvor vi skal hen. Ja, det er rigtigt nok. Nej. Altså, vi skal vel finde en cave, ikke? Er det planen? Jo. Okay. Jeg vil også gerne have sådan... udrustet det lidt, så det ikke ligner at ting, de svæver og sådan noget, så det faktisk lidt ligner sådan construction skyscraper-agtigt. Jamen altså, jeg har bygget mit sådan, at den sådan kun lige kan stå, men den står lidt skævt sådan en hist der her, så det ligner sådan, at der er sunket jorden sådan med tiden noget af det. Ja. Ja, men dit, det ligner nemlig sådan noget bygget af survivor-agtigt. Undtagen nogle steder, hvor der er sådan noget floating noget, men andet end det, så ja. Øj, jeg har bare overview over hele mappet her. Det er alligevel et kæmpe map. Ja, det er en stor map, ja. Jeg burde være over tågen nu her. Jeg mener oppe i toppen, der er over tågen. Jeg kan se dit hus oppe på toppen, men jeg kan ikke se noget som helst andet. Lol. Men du er i hvert fald langt højere end mig, så du skal nok komme først. Ja, men vi skal egentlig lige finde ud af, hvor vi skal hen af. Måske skal vi finde ud af, hvor cave 1 er han. Ja, jeg er over tågen nu. Og nu er jeg op. Nej! Nu når vi ikke snyder mere, så har jeg kun to ekstra gliders, der går godt med. Ja, lad os finde ud af, hvad der er cave 1, og så flyve derud af, hvis vi kan finde det. Okay, jeg hopper. Og jeg flyver hen mod dig, og så hopper du bare ud over, når jeg holder. Ja. Okay, du hopper bare. Alright. Og cruising. Og se, derude er båden. Og der er noget til venstre, jeg har fundet en cave. Jeg tager din venstre nu. Og der er ikke en cave, jeg har fundet en lille camp. Men du flyver bare, jeg skal nok sørge for at komme hen til dig. Sig til, hvis du finder en cave. Nej, jeg ramte 3. Are you kidding? Er du nede på jorden nu? Ja. Alright, jeg er styrtdykker nedad. Hej Ole! Hej. Tjekker lige siden her. Ligner ikke umiddelbart, der er nogen cave. Ole, der er et nyt tårn herhenne. Det er ikke så højt, men nice. Det kan vi flyve fra, hvis der er. Okay, plejer der ikke at være en cave? Ja, det kan du lige se, når du kommer op. Plejer der ikke at være en cave, den vej jeg peger her, ned for enden af den sø der, hvor det begynder at blive sådan en lidt mere en strømning? Nej, det tror jeg sgu ikke, nej. Jeg har bare jo, for der er en camp ned til højre, det der, hvor der er de der telte og den der biblical camp-agtig noget. Jo, det kan godt være, jo. Skal vi prøve at tage noget? Jo. Follow me. Whee! Se, over for den Sampy camp her. Lige hernede er der teltene.
Yeah! Er der en cave? Ja, der er en cave entrance. Oh, jamen, kom ind. Dun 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 dun. Oh, nice! Oh! Alright. Oh, hey. Og oh, der er et treasure map her. Plejer der ikke være en lille smule? Og så er der bare den der treasure map der. Det plejer at være det så. Det ved jeg ikke. Going in. Alright. Going in. Jeg kan ikke se en skide. Du går lige først, for jeg har på fornemmeren, at der kommer flagermus. Og hvis jeg hører dig sige, hå! Så ved jeg, at det kommer. Sure. Fuck dig. Nå, oh, det er der, vi skal bruge den der klatretøsen. Lille bitte campfire her. You think you're a campfire her? Au, for s***! Åh nej, hvis vi skal under vandet, dude, så er vi screwed, så kan vi ikke bruge den cave her. Jeg kan se hullet, du skal svømme igennem dernede, men det er nok en meget dum idé. Hold da op, er du bare svømmet videre? Åh, du drukner. Er det ikke pisse mørkt? Jo. Oh. Du drukner, gør du ikke? Jo. Oh. Åh, nej. Jo, oh, der var sgu dybt den. Er du død? Ja. Fuck. Måske skulle vi finde ud af, hvilken cave rebreatheren ligger i. Ja. Skal vi gøre det? Ja, det var nok en god idé. Jeg ved, hvor den er henne. Åh, oh, nice. Den er... Hvis du kan huske den der cave, som er i vandet. Kan du ikke huske, når vi fik den rebreather, så kom vi ud af hullet, der var i vandet, som jeg snakkede om tidligere. Åh, oh, ja. Ja. Så vi skal derhen, og så skal vi finde et hul ind. Okay, se. Det der nede, det er søen med den entrance. Tænk er, vi kan ikke gå ind af den uden rebreatheren. Nå. Jeg hopper ned og begynder at finde den entrance. Ja. Men det er den cave, vi skal ind i, så burde vi komme ud der med rebreatheren. Burde egentlig gerne være hernede af. Ja, nu skal vi egentlig bare lede efter en her, tror jeg. Ej, nu er jeg allerede gået hen igen. Whoops. Entrance is located near Big Anchor at the beach. Hey, der er en cave herover, men det er nok ikke en, du vil ned i. Jo, det er måske der, Ole. Her, jeg har fundet det der Big Anchor. Ja, der er en lighed. Så det er højst sandsynligt den oppe, ja. Ja, yeah. Kan vel tage chancen. Jeg kan godt huske det hernede. Åh, all climbing. Wow, the skills. Oj, free. Er det gratis? Åh, for free. Satan, jeg er død. Jeg håber, du får dem. Nej. Jeg skal slet ikke ud i. Nice, thank you. Den skal fandme meget. Wow, lag. Se, det kunne være lækkert, hvis vi lige lavede et campfire. Okay. Og så brændte deres knogler. Eller brændte dem for at få knogler. Ja. Oj, der er meget cloth her. Oh, cloth heaven. Oh, jeg ville lige falde ned der. Jeg ved sgu ikke, der var et hul. Oh, shit. Alright. Jeg tager lige nogle af knoglerne. Skal vi ned i hullet? Jamen, jeg ved det ikke, fordi vi kan enten gå dernede, eller vi kan gå herhen. Høj, flashlight. Can carry more snacks. Nå, nej, vi kan ikke gå herhen. Det var der, hvor der var en masse hjerner. Au, for satan. Åh, det er den lange her. Det er dybt. Hey, yes! Der var lige på jorden. Den er her. Høj. Rebreather! Jeg tror faktisk ikke engang, man behøver at tage den på, før man hopper ned med. Jeg tror bare, den gør det automatisk. Ja, den gør det automatisk. Fedt. Ui. Ja, det er det. Og det er babies. Stort åbent, det her. Babies. Åh, nej. Åh, de hoppede før. Okay, de er døde. Ja, jeg tror, du fik nogle andre her. Åh, oh, sort of man! Fun drinks. Nice.
Ah, der havde jeg lige brug for dig. Snacks over her. Oh, flares. Hvad er det her? Det kan jeg ikke huske. Nå! Helvede. Det er det der, hvor vi skulle lægge sten på. Ja. Oh. Gun ammo. Åh, oh, der er godt med sodavand, dude. Jeg drikker nogen sodavand, så jeg kan tage nogle flere op. Åh! Oh, fuel. Til når vi finder en Modern hatchet også. Oh. Ej, det er ikke modden, det er bare rusty, men stadig god. Masse robots. Vi sørger for, at det er min main, det her. Nej. Nu er vi allerede rimelig langt, så vi har godt og vel, hvad vi skal bruge. Og sådan at tage nogle af de senere caves. Oh, jeg tror det her, det er... Ja, det er vejen ud, og det må være op af den sø der, som er lige ved siden af vores base. Ja, lad mig se. Yep. Der er rabænder, og der er vores base. Perfekt, nu har vi den ting.